Är klar? Ja. Va? Då ska vi höra hur det är den här på min, den der på Facebook.
Gå ind på Facebook, giv mig en kommentar på Lars Gylden Solo-band. Om det har været godt eller skidt, man må skrive alt på min side. Hvis man synes, det var en total trælsaften, så går man ind og skriver, at det er en total trælsaften. Altså, der er jo ikke, altså, sådan er det jo, sådan er livet jo, ikke? Men giv mig en kommentar, for det hjælper mig den der vej. Og se det her til salg. Det var godt sagt. Løsbegård, de har fået en, eller de får en, fordi de har været så gode, og det siger vi tak for, god forplejning. Og jeg var bange for den suppe, vi skulle have i aften, kan jeg godt fortælle dig. Min trommeslager, han er færing, og han siger til mig, inden jeg tog hjemmefra, du skal smage den suppe der, for ellers er du godt dum. Hvad smagte den, og det smagte fantastisk. Kan I have det godt? Gå ind på Facebook og giv mig en hilsen.